can say where the road goes, where your heart flows? Only time. And who can say where the love grows? If your heart flows, only time. Det kolde bord er vendt tilbage, og Teaterhuset byder dig endnu en gang velkommen til at se 4 helt nye stykker dansk dramatik. Stykkerne er ikke blevet til endnu, de skal nemlig skrives og iscenesættes på kun 48 timer en weekend i februar. Det er også en af de egenskaber, jeg har. Jeg snakker meget. Rigtig meget. Intenst. Så er jeg hjemme. Manuskripterne skal skabes på baggrund af et stikord, grupperne får udleveret, og iscenesættelsen skal for alle 4 grupper foregå på samme scene i samme scenografi. Nu håber jeg ikke, I synes, det er for meget, at vores ringlok spiller Mozart. Udover 4 unikke teateroplevelser, så holder vi også fest, hvor der vil være billig bar og rig mulighed for at møde hinanden. Og entréen, den er gratis. Du vil ikke tænke dig at knippe mig, mens jeg har trusser på. Jeg skal selv tage dem af, eller hvad? Nå, Det er virkelig god historie.